kæft, en klasse kamp i dag. Ja, sindssygt fed kamp. Jamen, jeg har lige set noget lignende en morgensens mål der til sidst. Ej, det var klasse. Mm. Mor, hvad laver du her? Der er der nogen, der er nødt til at rydde op efter jer. Hvad laver du? Du skal sgu da ikke kaste med skrald her.